Mester Jakob, Mester Jakob, sover du? Hold din kæft! Hvor kan man finde drager som dig? Du har vist fået lidt for meget ryg der, Jimmy. Nu er vi helt væk. Ja, helt væk. Jeg henter nogle flere stoffer, siden vi nu er i gang. Også for mig. Og mig. Og mig. Du skal i hvert fald ikke have mere, Yvonne. Jeg er en dejlig, skumtid, underlig prinsesse. Det er stensikkert, du ikke skal have noget. Du er min øjesten. En bitter dejlig. Okay, jeg tror bare, vi dropper det. Se, hvor vild jeg er. Vores allermindste ven er på banen igen. Jeg skal give jer, ja, jeg skal. Kylling græd, ja, kylling tud. Hjulene på bussen vejer rundt, rundt, rundt. No shit. Bærene i bussen siger åben luk. Hold kæft. Konduktøren siger. Hvad laver du? Hvor er far henne? Åh, jeg smider ham ud af lejligheden, han var lidt irriterende. Hvor er han henne nu? I en kalder sort som grød. Yeah! Lille Lise, lille Lise fik en hue rød. Skat, vil du please lade være med det der? Sur, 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 lille bi omkring. Er du seriøs? Er du sur og trist og klap i hænderne? Lange fingre, lange fingre. Jimmy, hvad fuck er det, du laver? Mor sagde, jeg kunne blive hvad som helst, og nu er jeg en haletusse. Døm mig ikke! Far, far, jeg har lært en ny sang i skolen i dag. Okay, Christian, må jeg høre? Nogen kan lide roser. Og nogen kan lide rejer. Nogen kan lide saftevand. Og nogen kan lide en bajer. Bajer? Bliver du fuld i skolen? Nej, nej. Ej, det skal ikke lue til mig. Far, jeg sværger, jeg lyver ikke. Hvor er min hen? Far, jeg... Gertrud, lille Jimmy har lært at rime. Hvis du siger misse tanden, så rimer det på. Tissemand. Jimmy dog! Du skulle lære os, hvordan man laver trampomusik. Strid med pegefingeren ud i luften, mens man lige laver lidt let basarm. Strid med pegefingeren. Det minder mig om en dans, jeg har set før. Det var i hvert fald ikke trampomusik. Wag your finger! Five, six, seven, and left foot 8 times!